Hvordan kan man organisere sit 10-egen spejdokument i opgaver og sider? Det skal denne video handle om. Jeg har et eksempel på et 10-egen spejdokument her. Jeg er klikket ind på denne her fane, dokumentfanen, altså ikke værktøjsfanen, men dokumentfanen, fordi så kan jeg få et overblik over mit dokument. Jeg kan se, at det her dokument består af et antal opgaver, og det er altså en spejeropgaver. Det er så nogen, der er indsat ved at gå op i indsæt opgave. Hver opgave kan bestå af flere sider. Det gør de typisk her. Opgave 11 for eksempel, der er to sider, og i nogle af opgaverne er der oven købet tre sider. Her er der også en grafside med. Og den allerførste opgave, den der hedder svær opgave, den kan jeg slet ikke se, men det er fordi den er foldet sammen. Så der kan jeg bare dobbeltklikke her på trekanten ude til venstre. Hvis jeg dobbeltklikker, så folder jeg den ud igen. Så kan jeg også give den et andet navn. Det er faktisk en meget god idé at navngive sine opgaver, så de passer med opgavenavnet i opgavehæfterne eller i de dokumenter, I går efter. Hvis jeg højreklikker her i navnet, så kan jeg vælge omdøb. Og så kan jeg jo kalde den for opgave 7. I stedet for, så trykker jeg bare Enter, så er den omdøbt. Og det er meget vigtigt, at man organiserer sin besvarelse i opgaver. Så hver gang man kommer til en ny opgave, så indsætter man en ny opgave i Inspire. Og hvorfor er det vigtigt? Det kan jeg lige lave et lille eksempel her. Her har jeg et dokument med kun én opgave. Og jeg har defineret en funktion her i en noteside, og så har jeg grafsiden lige ved siden af. Og hvis nu jeg får brug for endnu en funktion, og den vil jeg også gerne have, skal hedde fax. Sådan er det jo tit. Funktioner hedder tit det samme. Så jeg indsætter en ny side, og det kan være en noteside her. Og så definerer jeg en ny funktion fax. Og den skal have forskriften x plus 1 for eksempel. Og læg nu mærke til, hvad der sker, når jeg trykker Enter her. Se, så ændrede det sig heroppe også. Så man kan altså ikke have to funktioner, der hedder det samme, men er forskellige. Så bliver ens funktioner blandet sammen. Så hvis jeg nu i stedet for at indsætte en ny side her, havde indsat en ny opgave og defineret min funktion, sådan, se, så er der ikke nogen problemer her, og det er der heller ikke her. Nu er de to funktioner, de bor i hver deres opgave, så derfor bliver deres definitioner ikke blandet sammen. Og det her, det gælder ikke kun for funktioner, det er alle mulige andre variabler, man får brug for at definere også. De bliver blandet sammen, hvis ikke de er i hver sin opgave. Så derfor er det vigtigt, at organisere sin besvarelse eller sit Inspire-dokument i opgaver. Den enkelte opgave kan godt bestå af flere sider. Og når man kigger på siderne, så er det vigtigt, at indholdet er synligt. Alt indholdet er synligt. Den her side for eksempel, der er en scrollbar, så der kan jeg altså ikke se det hele. Og det er et problem i det øjeblik, hvor jeg skal gemme mit Inspire-dokument som en PDF-fil. Fordi hvis der er nogle sider, hvor det hele ikke er synligt, så går det som regel galt i PDF-dokumentet også, så er det ikke det hele, der kommer med. Så må man jo prøve et eller andet. I det her tilfælde kunne man jo prøve at gøre fonten lidt mindre. Og det viser sig at være godt nok i det her tilfælde. Det er det ikke altid. Det er stadigvæk en meget stor skriftstørrelse, og det er fordi jeg kom til at starte det her dokument som sidestørrelse til håndholdt. Og det kan jeg se hernede, der står sidestørrelse håndholdt. Godt nok får jeg så vist det som til computer, men alligevel så bliver skriften ved med at være meget stor. Jeg kan lige vise et andet dokument her, hvor jeg kan se, det er oprettet som sidestørrelse til computer. Det vil sige heroppe, da man oprettede det, har man valgt sidestørrelse til computer. Og
Det er den samme skriftstørrelse, altså det er størrelse 7, samme font, som herover, men skriften er alligevel meget mindre. Så det er altså en god idé at starte alle sine Inspire-dokumenter med sidestørrelse til computer. Og man kan tjekke, at man har gjort det ved at kigge hernede. Ja, så det sidste, jeg vil sige noget om, det er, at nogle gange så har man jo flere sider sammen på et skærmbillede. Det har vi her for eksempel en noteside og en grafside, og det kan være rigtig fint. Nogle gange undervejs så finder man ud af, at der er alligevel ikke plads til dem begge to, og vil gerne skille dem ad. Men det kan man så gøre heroppe i redigermenuen, sidelayout, så kan man sprede applikationerne, så bliver de spredt ud. Hvis man nu gerne vil samle applikationerne, ja, så stiller man sig i den øverste, så bliver alt det, der er nedenunder, det bliver samlet sammen. Så man går ind i rediger, sidelayout og grupper. Ja. Så det var vist det, jeg ville sige. Så de vigtige pointer er altså, at man sørger for at indsætte opgaver, ny opgave i Inspire, hver gang man når til en ny opgave. Opgaver og sider er ikke det samme. Det er vigtigt, at man navngiver sine opgaver rigtigt. Det er vigtigt, at alt indholdet er synligt. Der må altså ikke være nogen scrollbar. Og endelig så sørg for at starte med sidestørrelse til computer. Og det kan I tjekke hernede. Jeg har startet forkert.